Konstruktion af en trekant. Jeg vil nu vise dig, hvordan du kan konstruere en trekant. Når du konstruerer her i GeoGebra, er det vigtigt, at du kun tegner 2 punkter. Resten af punkterne skal du konstruere dig frem til ved hjælp af de redskaber, der findes her i programmet. Du skal først tegne et linjestykke, som du kan konstruere ud fra. Du vælger det 3. felt fra venstre, hvor der er et linjestykke på. Du skal nu vælge feltet, hvor der står linjestykke med given længde. Det betyder altså, at du kan bestemme, hvad længden på linjestykket skal være. Du afsætter nu et punkt på skærmen, og der kommer en boks frem, hvor du kan skrive den længde, du gerne vil have, linjen skal have. I mit eksempel vælger jeg, at linjen skal være 6 cm, så derfor skriver du 6 i boksen, der kommer frem. Jeg vil i mit eksempel gerne konstruere en ligesidet trekant, så derfor skal de andre sider også være 6 cm. For at lave siderne skal vi derfor bruge 2 cirkler, hvor den ene har centrum i A, og den anden har centrum i B. Og begge har de en radius på 6 cm. Du skal derfor vælge det felt, hvor der er en tegning af en cirkel. Du skal vælge det felt, der hedder cirkel, ud fra centrum og radius. Du trykker nu på punktet A, og der kommer en boks frem, hvor du skal skrive, hvad radius på cirklen skal være. I mit eksempel har cirklen en radius på 6 cm, så derfor skriver du 6. Du kan nu se cirklen på din skærm. Du gør det samme med punktet B. Tryk på B, så kommer der igen en boks frem. Du skriver igen 6, som skal være cirklens radius. Der kommer nu endnu en cirkel frem på din skærm. Vi skal nu finde skæringspunktet mellem de 2 cirkler. Du vælger nu det felt, der er nummer 2 fra venstre, og vælger her det felt, der hedder skæring mellem 2 objekter. Du trykker nu først på den ene cirkel, og derefter på den anden cirkel. Og du vil nu få 2 punkter, der er cirklernes skæringspunkter. Du skal ikke bruge cirklerne længere, så derfor kan du skjule dem, så de stadig findes, men man kan ikke længere se dem. Det du gør, er, at du markerer linjen, så den ser tyk ud, og så højreklikker du med musen, så der kommer en boks frem. Her vælger du feltet Vis objekt, og cirklen vil nu være skjult. Du gør det samme med den anden cirkel. Du markerer cirklen og højreklikker med musen. Der kommer en boks frem, og du vælger det felt, der hedder Vis objekt. Nu er begge cirkler skjulte. Da det kun er det ene skæringspunkt mellem cirklerne, vi skal bruge, kan du skjule det andet skæringspunkt. Du højreklikker på punktet C, og der kommer en boks frem. Du vælger det felt, der hedder Vis objekt, og punktet vil nu være skjult. Vi skal nu have lavet linjerne mellem punkterne. Du vælger derfor det 3. felt fra venstre med et linjestykke på, og vælger her det felt, der hedder linjestykke mellem 2 punkter. Du trykker nu på punktet A, og derefter på punktet D, og der kommer nu en linje mellem de 2 punkter. Du trykker igen på punktet D, og derefter på punktet B, og der kommer nu endnu en linje frem. Du er nu færdig med konstruktionen af trekanten. Programmet kan hjælpe dig med at aflæse trekantens sider, vinkler og areal. Når du skal aflæse siderne, vælger du det felt, der er nummer 4 fra højre. Her vælger du det felt, der hedder længde. Du kan nu trykke på linjen mellem punkterne A og D, og der vil på skærmen blive vist længden. Du gør det samme med linjen mellem punkterne D og B. Tryk på linjen, og længden vil komme frem på skærmen. Dette gør du også med den sidste linje mellem punkterne B og A. Tryk på linjen, og længden kommer frem. Vi skal nu aflæse vinklerne mellem siderne i trekanten. Du vælger derfor det samme felt igen, nemlig det 4. fra højre. Men denne gang vælger du herunder det felt, der hedder vinkel. Du skal nu finde vinkel A. Det gør du ved først at trykke på linjen mellem B og A, og derefter på linjen mellem A og D. Der vil nu blive vist, hvor mange grader vinklen er. Du gør det samme med vinkel D. Tryk på linjen mellem A og D, og derefter på linjen mellem D og B. Og du vil nu se, hvor mange grader vinklen er.
Du aflæser den sidste vinkel på samme måde. Tryk på linjen mellem D og B, og derefter på linjen mellem B og A. Og du vil få vist, hvor mange grader den sidste vinkel er. Det sidste vi skal aflæse er arealet af trekanten. For at finde det, skal vi først have fyldt trekanten ud, så programmet ved, hvad det skal aflæse. Det gør du ved at vælge det felt, der er nummer 5 fra venstre. Her vælger du det felt, hvor der står polygon. Du trykker på punkt A, derefter på punkt D, så på punkt B, og til sidst på punkt A igen. Trekanten er nu blevet farvet, og du kan nu aflæse arealet. Du aflæser arealet ved at vælge det fjerde felt fra højre, og vælger her det felt, der hedder areal. Du trykker på et sted inde i trekanten, og der vil på skærmen blive vist arealet af trekanten. Nu er det din tur til at tage på opdagelse i GeoGebra. Rigtig god fornøjelse.